Britisk sprogforsker præsenterer benævnelse på Mellemøsten på europæiske sprog. Hej og velkommen. I denne video vil jeg gerne præsentere et par interessante fakta om benævnelserne på Mellemøsten i det germanske, rumænske, slaviske, finsk-ugriske og baltiske sprog. I alle skandinaviske sprog, et slavisk sprog, nemlig makedonsk, nederlandsk, såvel som græsk, betyder det benævnelse på Mellemøsten, som ofte bruges af journalister, bogstaveligt talt Mellemøsten. Mens deres modsvar her i det rumænske sprog, betyder enten den midtre orient, eller orienten midtre. I portugisisk, som snakkes i Portugal, betyder benævnelsen på Mellemøsten, bogstaveligt talt, den midtre orient, mens dets modsvar her i brasiliansk portugisisk betyder orienten midtre. Nordiske eller nordgermanske sprog. Mellemøsten. Mellemøsten. Eller Mellemøsten. Midtøsten. Midtøsterland. Bogstaveligt talt. Midtøstlige lande. Et slavisk sprog. Makedonsk. Sredenistok. Bogstaveligt talt, Mellemøsten. Græsk. Messianatoli. Bogstaveligt talt, Mellemøsten. Et vestgermansk sprog. Nederlandsk. Het Middenoosten. Het Middenoosten. Romanske sprog. Le Moyen-Orient. Il Medio Oriente. El Medio Oriente. Eller El Oriente Medio. O Medio Oriente. Oriente Medio. Orientul Mijlociu. Bogstaveligt talt, orienten midtre. Men i alle de slaviske sprog, undtager makedonsk, de findes ugriske og baltiske sprog, såvel som et germansk sprog, nemlig tysk, betyder det sædvanligste benævnelse på Mellemøsten, bogstaveligt talt, den nære øst. Slaviske sprog undtager makedonsk. Bliski vzhod. Bliski vihod. Bliski vihod. Bliski vzhod. Bliski vzhod. Bližni vostok. Bližni vzhod. Bliski istok. Bliski istok. Bliski istok. Bliski istok. Finsk-ugriske sprog. Lähi itä. Bogstaveligt talt, den nære øst. Lähi itä. Bogstaveligt talt, den nære øst. Közelkelet. Bogstaveligt talt, den nære øst. Baltiske sprog. Tove Austrum. Bogstaveligt talt, den nære øst. Artimiei Ritei. Bogstaveligt talt, den nære øst. Et germansk sprog. Tysk. Der Nahe Osten. Bogstaveligt talt, den nære øst. I tysk findes også betegnelsen Der Mittlere Osten. Dog henviser den ikke til Tyrkiet, Irak, Egypten, Levanten eller den arabiske halve, men til Iran, Afghanistan, Pakistan, Indien, Nepal, Bhutan, Sri Lanka og Bangladesh. På norsk, nederlandsk, makedonsk og græsk betyder de historiske benævnelser på Mellemøsten bogstaveligt talt i nære øst. Det nære østen, het nabeje oste. Het nabeje Osten. Blizok i stok. Egis Anatoli. I nederlandsk og makedonsk bruges disse navne stadigvæk. De henviser til Egypten, Irak, Israel, Jordan, Palæstina, Syrien og Tyrkiet. På tjekkisk og slovakisk betyder de historiske benævnelser på Mellemøsten, bogstaveligt talt, det forreste øst. Det svarer til det svenske udtryk, Främre Orienten. Främre Orienten.
Prætni Vihot. Prætni Vihot. På fransk betyder det en historisk benævnelse på denne region, Nærorienten, hvilket svarer til det danske Nærorienten. Nærorienten. Le Proche-Orient. På spansk og portugisisk betyder det enten det nære orient eller orienten nære. El Oriente Proximo. El Proximo Oriente. Orient Proxim. Og Proxim Orient. Disse begreber bruges hovedsageligt af historikere og arkeologer, men i daglig tale lyder de arkaisk. Men hvad hedder Mellemøsten på engelsk? Indtil de 20. århundrede kaldte de fleste engelsktalende mennesker Mellemøsten The Near East, bogstaveligt talt Den Nære Øst. Men i det 20. århundrede begyndte neologismen The Middle East, bogstaveligt talt Det Midtre Østen, at erstatte udtrykket The Near East. Ifølge flere kilder populariseres udtrykket The Middle East af den amerikanske søofficer, pædagog og geostrate, kontraadmiral Alfred Thayer Mahon. Der blev kaldt det 19. århundredes vigtigste amerikanske strateg. I 1946 blev Mellemøstinstituttet på engelsk The Middle East Institute etableret i Washington. Udtrykket The Near East findes stadigvæk i engelsk, men det bruges markant sjældnere end udtrykket The Middle East. Men hvad forstår man ved begrebet Mellemøsten? Mellemøsten består af følgende lande. Bahrain, de forenede arabiske emirater, Irak, Iran, Israel, Jordan, Kuwait, Libanon, Oman, Palæstina, Qatar, Saudi-Arabien, Syrien, Tyrkiet, Yemen og Egypten. Ifølge visse kilder ligger Cypern også i Mellemøsten. Alle disse lande, inklusive Cypern, ligger i Sydvestasien. Undtagen Egypten, der ligger i Nordafrika, såvel som den europæiske del af Tyrkiet. Strengt taget ligger de arabiske lande vist ved Egypten, ikke i Mellemøsten, men i Maghreb-området. På arabisk betyder udtrykket El-Maghrib, vest. I virkeligheden er Marokko og Mauritanien arabiske lande, som ligger helt på den vestlige halvkugle. Men hvad hedder Mellemøsten i de sprog, som tales i Mellemøsten? På arabisk, Al-Sharq ul-Awsat. Bogstaveligt talt, Mellemøsten. På hebraisk, Hamizrach ha-Tihon. Bogstaveligt talt, Mellemøsten. På tyrkisk, Ortadov. Bogstaveligt talt, Mellemøsten. På persisk, Havarmiana. Bogstaveligt talt, Mellemøsten. I øvrigt, på trods af hvad mange tror, ligger Cypern ikke i Sydøst-Europa, men i Sydvest-Asien. Faktisk er det det eneste EU-medlemsstat uden for Europas grænser. Den Europæiske Unions østligste punkt er Kap Apostolos Andreas. Det ligger i nordøst Cypern. Det vil sige, i den del af landet, der er beboet af mennesker af tyrkisk oprindelse. Ikke desto mindre ligger denne region af Cypern tættere på hovedstederne af Libanon, Syrien, Israel og Jordan, end på hovedstederne af Tyrkiet. Afstanden mellem Kap Apostolos Andreas og Ankara er næsten 500 km, mens afstanden mellem Kap Apostolos Andreas og Beirut, Damaskus, Tel Aviv, Jerusalem og Amman er henholdsvis 214, 286, 398, 436 og 430 km.
Desuden er afstanden mellem Gabapostolos, Andreas og Aleppo, Syriens største by, 240 km. Mens afstanden mellem Gabapostolos, Andreas og Latakia, Syriens vigtigste havneby, er kun 109 km. Grænsen mellem den græske og den tyrkiske del af Cypern løber gennem landets hovedstad Nicosia. Ikke desto mindre ligger Nicosia tættere på Kairo end på Istanbul og Athen. Afstanden mellem Nicosia og Kairo, Istanbul og Athen er henholdsvis 602, 755 og 916 km. Jeg håber, I har kunnet lide denne video. Hvis I gjorde det, glem ikke at give mig en tommel op, kommentere denne video og selvfølgelig abonnere min kanal. Tusind tak for at I kiggede med, og jeg ønsker jer en rigtig god dag. Vi ses.